Vendeploven er et stykke avanceret teknik, der kræver en meget nøjagtig indstilling for at få et godt pløjearbejde. Det er da også formålet med denne film at give et indblik i, hvad der er værd at vide om vendeploven for at opnå det bedste resultat. Lad os starte med at tjekke, om dæktrykket er ens i begge baghjul. Hvis føret er fedtet, kan man med fordel lukke lidt luft ud, men man må aldrig komme under 1 atmosfæres tryk, for så vil der være risiko for, at dækket skrider på fælgen. For plove, der har forskydelig hovedramme, er hjulafstanden mindre vigtig. Dog skal afstanden fra traktorens midte ud til indvendige sider af baghjulene være nøjagtig ens til begge sider, for at ploven tager ens furebredde på første fure begge veje. For plove med fast hovedramme skal man være mere påpasselig med hjulafstanden. Her gælder den samme grundregel som for almindelige plove. 3 gange furebredden plus 5-10 cm uanset fureantal. Generelt gælder, at sporvidden mellem forhjulene godt må være 5-10 cm større end for baghjulene. En af betingelserne for at få ploven til at lave et ensartet pløjearbejde er, at løftestængerne indstilles, så de har nøjagtig samme længde. Det gøres på den højre spindel. Det skal også lige nævnes, at slør i trepunktophænget kan få uheldig indflydelse på pløjearbejdet. For at opnå det bedste pløjeresultat, bør ploven af og til kontrolleres for skævheder. Her kræves et plant cementgulv, og at ploven er forsynet med nye sliddele. Ploven stilles, så landsiden står vinkelret på gulvet. Herefter lægger man en retteskinne langs med hver enkelt landside, og målene skal nu være ens overalt mellem samtlige plovlegemer. Frihøjden måles fra skærspids til underkant af ås, og de mål skal også være ens for alle plovlegemer. Endelig skal muldpladerne have samme stilling. Det vil sige, målene C, D og E skal derfor alle være ens. Specielt E-målet kan være lidt vanskeligt at måle, men her må man sørge for at finde nøjagtigt det samme målepunkt på alle muldpladerne. Mindre afvigelser på de enkelte mål kan dog tolereres, men her bør man nok rådføre sig med sin forhandler, da det afhænger lidt af plovmærke og type. Flere plovtyper er i dag forsynet med en løs bæreaksel, som gør tilkoblingen let og ukompliceret. Topstangens hældning bør være neutral. Det vil sige, at man skal søge at opnå en spidsning mellem trækarmenes og topstangens forlængede linjer, så de falder sammen henne omkring forakslen. Liftarmene skal spidse fremad fra plov til traktor, og helst lidt opad. Som linjerne viser, skal armenes forlængelser ramme hinanden henne omkring forakslen. Det betyder, at ploven har en god evne til at søge tilbage til midterstillingen bag traktoren. Denne spidsning kan kun ændres ved at udskifte bæreakslen. For at skåne hydrauliksystemet mest muligt, skal man ved tilkobling af de hydrauliske slanger sikre sig, at lynkoblingerne bliver tørret fuldstændig rene med en fnugfri klud, og aldrig med twist. For at ploven kan arbejde utvunget lige bag traktoren, skal slingerstoppet være koblet ud af funktion. En stabil styring og god vægtoverføring sikres ved hjælp af frontvægte.
De resterende indstillinger bør foretages ude i marken, fordi de er meget afhængige af jordbundsforholdene. Inden pløjningen påbegyndes, bør man lave en markeringsfure. Det gør det væsentligt nemmere, når man skal pløje forageren til sidst. På regelmæssige og lige stykker kan man nøjes med en forager på de korte sider, men ved uregelmæssige marker vil det være en fordel at lave en forager hele vejen rundt. Desuden skal man sikre sig en bredde på forageren, så man ubesværet kan komme rundt, enten man vælger en U-vending eller en T-vending. Markeringen foretages ved udmåling og placering af landmålestokke, men man kan også køre efter så- eller furespor. Forageren markeres med en fure, der lægges ud på det stykke, der skal pløjes. Markeringsfuren laves med det bagerste pløjlegeme, og det gøres nemmest ved at forlænge topstangen og så ellers køre med kraftig vægtoverføring. Der skal altså kun markeres en fure, ikke en dyb grøft. Inden man går i gang med at pløje, skal man lige notere sig, hvilken vej marken blev pløjet sidste gang, så den ikke bliver lagt til samme side igen. Ved det første træk ud til skel eller ind til nabomark, kan det være en fordel at skære fri ved at køre modsat, så alle kvikrødder bliver skåret over. Herefter bliver jorden lagt tilbage igen, og nu er man faktisk i gang med selve pløjearbejdet. Pløjedybden vælges inden for de grænser, den pågældende plov har, og der er en grundregel, der siger 0,5 til 0,7 gange furebredden er lig med pløjedybden. Det vil sige, at en 14-tommer plov, eller det der svarer til 350 mm, vil kunne pløje i en dybde fra 18 til 25 cm, hvis man vil opnå den bedste vending af furen. Pløjer man ikke dybt nok, kan furerne klaske sammen, og på grund af luftmangel vil omsætningen af planterester være for dårlig. Omvendt, går man dybere i, vil ploven i nogle tilfælde ikke kunne vende al den jord, der pløjes op. Det medfører, at furerne ikke bliver lukket rigtigt, og ukrudt vil hurtigt gro frem igen. Flere plove har også den mulighed at ændre på furebredde, så den kommer til at passe til pløjedybden. Når dybden er valgt, gælder det om at få furerne til at ligne hinanden så meget som muligt. Og en af grundbetingelserne er, at ploven skal køre vinkelret på jordoverfladen i en tværgående retning. For at justere dette findes der normalt 2 justeringsskruer, en for hver side. En anden grundbetingelse er, at ploven skal køre parallelt med jordoverfladen i den langsgående retning. Her er kun én justermulighed, og det er længden på topstangen. En tredje grundregel er, at topstangen skal køre lige bag traktoren. Justering foretages for eksempel med spindlen på plovrammen. For andre plovtyper bør man rådføre sig med instruktionsbogen. Den sidste vigtige grundregel er tilpasning af forreste fure til plovens valgte furebredde. Det sker ved at forskyde plovrammen sideværts i forhold til drejepunktet. Rulleskær giver den absolut bedste pløjning. Det afsætter en fast og ubrudt furekant og minimerer slidet på muldpladens bryst. Rulleskærene placeres lige over skærspidsen i halv pløjedybde,
og 2-3 cm mod land. Det er vigtigt, at denne afstand er ens ved alle rulleskær, i det uens indstilling indvirker på furernes fylde. Forplovens opgave er at fjerne stup og planterester fra furekanten og placere det i bunden af furen. Dybden på forploven indstilles, så den arbejder i 2-5 cm og så tæt på rulleskæret som muligt, uden at røre. Husk, at alle forplove indstilles ens. Hvis man overholder nogle af de grundregler, der er nævnt, vil man kunne undgå mange typiske fejl og derved blive sparet for ærgelser.